Velkommen til Træn dig glad. Mit navn er Louise. I dag har vi fokus på bevægelighedstræning, men vi starter med vores opvarmning. Stå på gulvet med fødderne lidt bredere end hofterne, eller sidde fremme på kanten af sædet af stolen. Ræk op med den ene arm. Ræk op med den anden arm. Langt op. Og langt op. Stræk godt ud i siden her, for at nå langt op. Lige før den ene fod, den også sådan løfter sig med op. Helt op på tæerne måske. Og vi går på stedet her. Gå på stedet. Svinger armene godt her. Lange, strakte arme. Få gang i skulderleddet her. Svinge. Hælen på her. Hælen. Hælen. Samme øvelse på stolen her. Kør armene ind bagved, ud til siden, ind bagved, ud til siden, ind. En arm på lænden, en arm til nakken. Ud. Der. Armene. Se om vi kan køre armene i sådan et flow her, så vi ikke stopper armene, men de kører bare rundt. Som to sommerfuglevinger her. Mærk, hvordan skuldrene arbejder her, for at få armene ind på bagsiden af kroppen. For at få hænderne ind på skulder og lænd. Og vi ryster armene. Brug stolen til at holde balancen ved. Vi skal have roteret vores hofte. Her. Roter. Stå. Roter. Stå. Kan også sidde på stolen og lave den samme øvelse. Løfter frem. Løfter tilbage. Mærk hele hoften, den drejer rundt ind i skålen herinde. Roter. Og der. Og den sidste. Og det andet ben. Op. Her. Der. Op. Roter i hoften. Løfter benet højt op. Knæet ud til siden her. Løft op. Og sæt det i omme bagved. Som om der lige var en snor, der løftede op her. Og den allersidste. Og vi skal have sidesteppet her. Sidestep. Skuldrene ruller. Begge skuldrene. Siden samle. Siden samle. Rulle med skuldrene. Kan også laves på stolen. Gå, støt. Gå, støt. Albuerne tegner store cirkler. Herude ved siden. Og rygsvømning her. Stor rundsving. Baglæns. Bliv stående dem, der gør det. Bliv siddende dem, der gør det. Jeg sætter mig lige ned sammen med jer. Her. Gå fra ben til ben og store baglæns rundsving. Ja, og så er det bredstående, også til dem, der står op. Stor sidebøjning over til den ene side, og ind til midten. Og en stor sidebøjning, og ind til midten. Og en stor sidebøjning. Åh, hvor er det dejligt at blive strukket i kroppen her, hele siden her bliver lang. Stræk op.
sidste to gange her. Og der. Og den sidste gang. Dem, der sidder på stolen, rækker ned foran her. Ned til benet. Og skifte. Og skifte. Stå op her. Og skifte. Det blev lige dagens sidste øvelse i opvarmningen her. Rigtig godt gået. Vi har fokus på bevægelighed. Vi kommer til at arbejde alle kroppens led og muskler igennem. Følg efter mig. Jeg viser en masse øvelser i et dejligt, roligt tempo. Du følger bare med. Rulle ned fra toppen af hovedet her. Hele vejen ned til gulvet. Og rulle langsomt op igen. Man kan også sidde på kanten af stolen og lave de samme øvelser. Rulle ned fra toppen af hovedet. Hovedet kommer først. Runde ryggen om på bagsiden. Hænge ned med armene. Slap af i nakken. Bliv hernede lidt. Og rulle langsomt op igen. En gang til. Rulle ned hvivl for hvivl. Mærk efter, at ryggen bøjer sig. Alle ryggens hvivler bøjer sig frem, langsomt frem, mens vi ruller ned til gulvet. Slapper af i nakken, slapper af i armene. Og kommer langsomt op igen. Hvivl for hvivl. Halebenen trækker ind under os. Lænden runder ind under os. Brystryggen, nakken. Og hele vejen op. Sidste gang ned her. Rulle, rulle, rulle. Langsomt ned. Så langt ned, der passer til dig. Måske ned til knæene, måske helt ned til gulvet. Rulle langsomt op. Rulle halvvejs ned, det vil sige rulle ned. Sæt hænderne til knæene. Skub hovedet frem i et svaj og kig op. Ligesom sådan en lille slangebevægelse her. Rulle hovedet ned. Tag fat ved knæene. Sveje ryggen og kom op igen. Rulle langsomt ned. Hovedet frem, når vi når til knæene cirka. Og sveje op. Sidste runde her. Hovedet ned. Og sveje. Læne på stolen her. Benene godt langt tilbage. Modsat hånd møder modsatte knæ. Så vi rokker frem og tilbage her. Vipper frem og tilbage. Når vi kommer tilbage med armen på benet her, så skub hoften godt langt tilbage også. Så man får et stræk på benene. Alternativ til den øvelse her kunne være sidde på kanten af sædet, benene ud til siden, strække ned til den ene side og strække ned til den anden side. Drej i kroppen her og ræk ned til benet. Det kan være til knæet, det kan være til skinnebenet. Gør det i et roligt og jævnt tempo, som passer til dig. Mærk forskellige stræk i kroppen. Det kan være rygsøjlen her, der drejer sig. Det kan også være på bagsiden af benene. Bliv siddende her, hvis man er godt i gang med den øvelse. Vender lige tilbage til den første her. Frem og tilbage. Bliv stående i midten her. Lad fødderne jogge fra fod til fod, så man presser den ene hæl ned en ad gangen. Ja, mærk efter, at fodledene her de arbejder. Vi tager en lille balanceøvelse her. Op og stå på det ene ben. Brug stolen til støtte for at holde balancen, men ræk langt op.
løfter den ene fod fri, hvis man har balancen til det. Ellers har man bare lige stortåen på. Modsat side. Samme øvelse kan man lave på stolen. Sidde på stolen, række langt ud til siden. Måske løfte den ene balle, når vi sidder på stolen. Modsat. Over at finde balancen her. Række op. Lige op og hold balancen her. Vi får en rigtig god spænding. Der er både noget med, at det ben, vi står på, skal holde balancen, men vi får faktisk også en god spænding i det ben, vi lige løfter fri her. Bliv stående, dem der vil. Samme øvelse. Og vi gør det siddende her. Helt ud. Og find balancen. Løfte den ene balle her. Og vi får lidt arbejde for siderne. Og har man balancen til det, kan man også strække benet ud til siden her. Og faktisk nå modsat. Skal man lige blive enig med sin stol om, den ikke lige tipper en af. Langt til siderne. Ja. Og en arm her. Kører vi lige begge armene med herover. For så kommer der lidt mere tyngde over i siden, så skal kroppen holde lidt mere imod. Kan vi også lave stående her. På den samme måde. Op til siden. Og begge armene kan man lige slippe. Og finde balancen her. Spænde godt i det ben, man står på. Spænde i det andet ben. Tag den version, der passer til dig. Udfordre dig selv, både balancemæssigt og strækmæssigt her. Hvor langt kan man komme? Hvor langt er det rart at få strukket kroppen op der? Mere end det er at forsøge at holde balancen. Gør det, så det passer. Næste øvelse. Lidt større end hofterne er brede. Tæerne peger lige frem. Hænderne i hoften. Nu holder jeg benene strakt, men jeg lægger også min ryg ned strakt. Så det er ligesom om, at jeg laver sådan et fladt bord med ryggen. Hoften går tilbage, samtidig med, at jeg lægger mig frem i overkroppen. Og frem med hoften igen. Så det er hoften, hvis jeg havde en linje ned igennem mig her. Nu har jeg flyttet hoften tilbage for linjen, og nu tager jeg hoften frem på linjen igen. Så jeg havde to linjer her på hver sin side af kroppen. Så læner mig frem. Spænder i maven, holder ryggen med ryggens muskler. Strækker frem, hoften frem igen. Læner tilbage. Jeg får et stræk bagpå her, når jeg læner mig rigtig langt tilbage med bagdelen. Samtidig kan jeg mærke, at min ryg arbejder meget for at holde min overkrop lige, og min mavemuskler arbejder også rigtig meget for at holde ryggen lige. Over på stolen kan man sidde og lave den samme. Her. Læne sig frem. Holde den i ryggen. Og der. Så kan man i selv lege med, hvordan benene de skal være. Hvordan man har den bedste position i benene. Der skal i hvert fald være lidt afstand, så man kan få kroppen frem imellem. Ja, vi tager en runde, hvor vi har benene stående for skudt, skovler et ordentligt læs vand op over nakken her, henter det ned ved foden og skovler det op. Henter det ned ved foden og skovler det op. Her. Op. Og ned. Og op og modsat ben. Og op. Og der kan man selvfølgelig også stå op på samme måde med benene, som jeg sidder her. Og vi er lige nede og hente, så vi får et stræk bag på det lange ben. Og tilbage og stræk ryggen op. Ned og hente. Og stræk op. Og ned og hente. Og stræk op. Og ned og hente. Og stræk op. Ja. Vi skifter til en ny øvelse. Stå ved ryglænet her. Modsat arm og ben. Man kan også stå om på den anden side, eller ved stolesædet. Og løfte modsat arm og ben. Op her og ned. Løft op, stræk i begge retninger. Lad armen, tommelfingeren gå op her. Og lad hælen gå modsat. Løfte modsat arm og ben.
og sænke ned. Modsat arm og ben og sænke ned. Vælg det, der passer til dig. Stå ved ryglænet. Stå ved stolesædet her. Og stræk benet og armen i hver sin retning. Åh, jeg håber, I kan mærke, det er rigtig dejligt for kroppen, det her, at blive strukket i alle retninger. Og nå langt med benet, og nå langt med armen. Rigtig flot. Der er også et stykke arbejde for ryggen, der er for ballerne her, og der er for skulderen, når vi løfter armen op. Det kan godt begynde at mærkes, at vi har lavet nogle stykker her. Åh, hvor er det godt. Næste øvelse. Den ene fod ved siden af stolebenet, den anden fod langt tilbage. Hænderne på sædet. Den albu over ved knæet bøjer ned på stolen og vender op. Bøjer ned på stolen og drejer rundt. Så en stor afstand på benene, så jeg får et godt stræk inden på undersiden af benene her, når jeg skal ned. Og et drej i ryggen, når jeg skal op. Ned og få et stræk i benene og drej. Ned og få et stræk i benene og drej. Tag den anden side her. Foden op, langt tilbage, samme albu. Eller sidde på stolen her. Hånden ned til skoen og løfte op. Så får man det samme drej i overkroppen, som man får ved den anden øvelse. Ned her og løfte op. Og ned og løfte op. Og løft op. Det er godt. Og vi tager lige nogen til den anden side også her. Ned og løft op. Det er godt. Og står man op, så skifter man ben igen. Så den anden side får en runde mere. Og sidste gang her, så skifter vi side igen. Så er der vist ingen sider, der bliver snydt. Ellers må man lige selv gøre det færdigt. Så begge siderne får. Næste øvelse. Ud og stå i en rigtig god bredstående her. Læg vægten ud på det ene ben. Armene kører en cirkel rundt om hovedet, eller hænderne gør, ned til det andet ben. Cirkel rundt om hovedet, så skuldrene får bevæget sig i alle rundingerne her. Skulderledet bevæger sig rundt, ned og får et stræk på benene. Skulderledet rundt. Stor afstand på fødderne. Det ene ben bøjer, det andet ben strækker. Siddende på stolen kan man gøre det samme. Bøjet ben. Spred benene ud, ned til det ene knæ, armene over hovedet her. Ned til det ene knæ, armene op. Ja, vi tager lige en gang, hvor vi vipper fra side til side her. Langt ud til siderne. Måske lidt større afstand på benene her. Så man får et stræk. Vi kan også vippe over til siden. Og til den anden side. Eller ned til gulvet. Og ned til gulvet. Ned til gulvet. Og ned til gulvet. Det skulle gerne give et stræk herinde på indersiden af benene. Og kom helt herned og mærk, lige der strækker det. Og lige der strækker det. Man gør selvfølgelig, som det passer derhjemme. Bliv ved, hvis man har et godt flow der. Og ellers så er det her, på denne her. Og så ind og skift benet, så vi har lang afstand imellem benene.
Øj, jeg kan mærke på min krop, at det var virkelig dejligt at nå ud i alle krogene. Alle led og alle muskler fik en tur. Så slutter vi lige dagens træning af med at strække. Tag hånden op, tag fat om håndledet, strækker kroppen langt i den ene side. Tipper kroppen over. Man kan sagtens sidde på stolen og lave de samme stræk. Holder strækket, så man kan mærke, at hele siden her bliver strakt godt ud. Og vi skal over til den anden side. Tag den anden arm op, over til siden, vippe over. Her får vi et godt stræk op af siden af ryggen, siden af kroppen. Samler benene ind, så man har en god balance her. Lidt større end hofterne er brede. Ruller ned. Man kan også sidde på stolen og have strakte ben. Når vi når ned til gulvet eller ned til benene, så bøjer vi lige knæene. Og så strækker vi lige knæene igen, så vi hænger lidt til tørre hernede. Bøjer og strækker knæene lige så stille. Slapper af i nakken, slapper af i armene. Sidde på stolen og læn dig godt forover. Og lad kroppen hænge ned og slappe af i ryggen også. Og vi må gerne rulle op igen. Stille og roligt op. Samler albuerne her, trækker vejret ind. Slipper armene og lige giver dem et rundsving. Trækker vejret ind sammen med albuerne ind foran kroppen. Slipper armene og lige giver dem et rundsving. En gang til. Trækker vejret ind. Slipper armene. Rundsving. Dejlig træning i dag. Vi fik det arbejdet med hele kroppen. Tak for denne gang.